Altså først og fremmest, så er det et spørgsmål om at komme hjemmefra og blive beskæftiget. Det er jo det. Og så er det så noget, man ved en lille smule om, så kan man sgu lige så godt udnytte det, ikke? Ja, dette var så signalet. Ole. Så prøver vi. Det giver jo en tilfredsstillelse, at den starter hver gang, ikke? Man spørger jo sig selv om, gør den det nu? Ja, det er, og det er jo sket, at den er bare sat hus, og så, ja, så er der et eller andet, der er sat sig, eller et eller andet, der skal rense sig. Jeg tror, den gør det. En gang imellem kan man godt, når man går hjem, ja, give fan i det hele, fordi hvorfor fanden opfører den sig sådan? Ja. Altså, hvorfor er det så der? Nogle gange kan jeg ikke, for eksempel ikke sove om natten. Nej. Hvis der er et eller andet, så kører det rundt, ja, op i knollen, ikke? Ja. Og så siger jeg til ham, nu skal du fanden og slappe, ja, af. Altså ikke den sidste ende er det jo ikke en gammel jern, vel? Nej, det er, men man kan nogle gange have det sådan lidt med den sommerfugle nærmere. Hvorfor vil den ikke det der? Ja. Vi var lidt bange for, at udstødsventilen skulle hænge lidt. Så det gjorde den første gang, vi startede i dag. Men nu har den så fået lov at bevæge sig, så kørte den bare, ikke? Og det er mange, der undrer sig over i dag på den motor. Hvordan har de lavet det? Hvordan har de lavet, ja, ja, det i 1910 og 1904 og 1900? Altså, hvordan kunne de lave det på de maskiner, de havde? Det er der, det kommer ud. Ja. Jeg har en klud i lommen. Nej, det ser ikke godt ud. Nej, det gør det sgu ikke. Nu har han lukket sugeventilen op i brændstofpumpen. Og så pumper den ikke mere, vel? Altså, vi bliver jo altid enige til sidst. Nå jo, det er sådan noget helt andet. Altså, vi kan jo nok, ja, altså, hvis man, ja, tænker sig om en gang imellem, så... Så har, ja, vi, så har han sgu ret, ikke? Og så, nå jo, men ellers er du ret. Ja, og så prøver vi, ja, ikke? Sådan er det. Sådan er det jo. Altså, man har jo sin mening om, ja, de forskellige ting. Og du har jo en kæmpe erfaring inden for disse mål. Jeg er jo, ja, kun ved klangsmed, og det der, det kommer hen ad vejen sådan efterhånden, selvfølgelig. Åh, Gud. Ole. Men altså, hvis man tænker sådan logisk, og man tænker sådan, hvordan hænger det nu sammen, ikke? Der må sgu være en forklaring på det. Mm-hmm. Og så kommer man så i bunden i det, og så finder man ud af det, at det er nok sådan, det hænger sammen. Og så, ja, viser det sig, at det går sgu da bare godt, ikke? Det er jo. Altså, jeg er 100% overbevist om, at hvis jeg efter jeg holdt op for snart 20 år siden, og havde gået derhjemme og shoppet rundt, ja, så havde jeg været stået af for længe siden, ikke? Det ligger helt fast. Ah, ja. Så er den hjemme. Så er den hjemme. Start igen, ja.